Hele vores liv har vi stået i skyggen og kigget på, mens chancerne forsvandt. Og hele vores liv vendte. Hvilken rolle spiller du? Jeg spiller Isabella Hope, som er et medlem af Club Veritas, som er den her gruppe, der sådan skal redde byen fra Moses styre. Hvad synes du om stykket? Jeg synes det er godt. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Jeg er rigtig, rigtig godt. Og hvad har du forventninger til den her uge? Jeg har forventninger om, at vi får sådan rimelig travlt. Sådan okay meget. Men jeg tror vildt, det vil også blive sjovt. Vi skal prøve noget andet. Så det bliver fedt. Til arme tiden er aldrig glemt et eneste sekund, for jeg ved, når man føler. Hvad forventer I af musicalen? At det bliver godt. Pissegod. Det bedste nogensinde. Grande. Hvornår regner I med at være færdige? Onsdag aften. Onsdag. Ja, vi er færdige senere. Og så i morgen skulle vi lave skib, og onsdag, der er tirsdag. Ja, vi skulle faktisk tirsdag, og tirsdag der skulle vi klare for bygning og stole, og så er vi præcis færdige. Hele vores liv har vi stået i skyggen og kigget på, mens chancerne forsvandt. Og hele vores liv vendte folk os ryggen og lod os stå i stikken gang på gang. Men vi hang i, troede på, men det var umuligt for os. Thank you.